Så er vi tilbage igen her, altså skal åbne vores sende til os, så lad os se, om vi er heldige den her gang. Så. Okay, hvad skal vi sige? Græs? Nej, det var det ikke. Det kan jeg lige. Team Bright. Yes. Den ligger jeg lige der, så. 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 Ild. Nej, det var faktisk ikke. Der ser ud til at være noget her. En Pikachu. Cool. Cool. Sådan. Okay. Metal? Ja, det var det samme. Den var foil, den der. Den ligger lige der. Så. Den putter lige der og der. Okay. Så. Okay. Elektricitet? Nej, det var græs. Der ser ud til at være noget her. Yes. Den skal jeg bruge. Okay, sådan en. Okay, yes. Det. Så. Vand? Nej, det er psykisk. Så. Den ligger der.
Okay. Der. Der. Så. Okay. Ild. Lige. Der ser ikke ud til at være noget. Nope. En mere den skal jeg faktisk bruge. Så. Ja, men altså, det var det for den her omgang i hvert fald. Så lad os håbe, der er lidt mere held her næste gang i hvert fald. Men nu må vi se. Men kan I have godt? Hej hej.